Godmorgen. Så er der startet en ny dag. Klokken er lidt i ni. Klokken er 10 minutter ni. Lad os få noget lys på. Racing og glas saftevand som så vanligt. Lad os bare komme op. Jeg tror, jeg har spillet det der meget sommerkar. Jeg har lige kigget på min video, hvor meget man overhovedet kan se. Men min computer kan godt køre det spil lidt nu. Så det er blevet svært at spille, fordi der er så langt, hvor man har sådan et hus ude på landet. Man skal ind til en købmand og have noget mad. Men der er så langt derhen. I gamle dage, der havde man en bil med sådan en varevogn. Man bare lige kunne hoppe ind i en varevogn og køre ind nu, og så hente noget mad og køre tilbage. Det kan man altså ikke med nu. Man har kun en knaller. Skal lige tænke over, hvad jeg skal. Når det altså tager så lang tid at køre på en knaller, at man nærmest er død. Inden man kører ind. Men jeg tror, man kan køre ind, hvis man kører landevejen så hurtigt som muligt om morgenen. Kører fuld knald ind med en kasse øl i hånden. Man skal noget drikke med, eller dør man af tørst. Så kan man køre fuld knald hen og købe en pose mad. Eller der er også en anden mulighed. Der er en ø med en hytte, man kan sove. Yes, jeg vil lige åben her, men nu tager jeg noget luft ind. Luft og lys. Jeg har varmebordet nu, så har jeg ikke sådan en vindue at åbne. Jeg er nødt til at lufte ude på timer og dage. Jeg sidder med hjem døgnet rundt, jo. Koncentrere sig om, hvad jeg laver det, fordi jeg normalt er ret søvnbrug på morgenen. Jeg vil godt få jer, det er så ikke morgenen kl. 9, men I sover altså nok heller ikke kl. 2 om natten altid. Det bliver desværre meget sent for mig tit, både 1 og 2, også kl. 3 om natten, så jeg får ikke sovet nok. Jeg får sådan set aldrig sovet, det er sjældent i gang med det, jo, så falder jeg søvn kl. 10 om aftenen. Og vågner klokken 7 om morgenen, det gør nogle gange. Det var i går. I går vågnede jeg lidt i 6:30. Så men der havde jeg så spillet jeg så meget det her computerspil i dag. Der er ikke så mange spil, min computer kan køre. Så hvis du kører det der, jeg gider, så synes jeg, at jeg skulle gøre det. Jeg kan få et flage til det, så kan det der Netflix vente lidt. Yes. Jeg fik ikke lukket den her computer. Lad os tage et glas saft. Men lad os holde videoen under 5 minutter. Yes. Jeg tager mig et glas saft, så kan jeg gå i gang med det der med sommerkarspil. Jeg vil lave det samme med ris. Brun sovs, ris. Støk pølse der. Der er også 2 æg. Vi skal spise de der æg på noget rugbrød. Yes. Men lad os give her en god dag også. Bare lige holde den video under 5 minutter i dag, i stedet for at lave de der 10 minutter video om morgenen.